Hej, mit navn det er Tobias, og i dag der vil jeg vise jer, hvordan det er, man laver en almindelig Nerf gun om til noget, der hører hjemme i Blue Mercury. Som I kan se, så har jeg været ude på Den Blå Avis og fundet 3 gode Nerf guns. I dag der vil jeg fokusere på den her pistol, og det første jeg gør, det er lige bemærke, hvor at det er, jeg vil fjerne de forskellige markeringer. Der er nogle forskellige instruktioner og Nerf-mærkerne, dem vil jeg rigtig gerne have af til at starte med. Det plejer jeg at gøre med en kniv, men først der tror jeg, vi skal have skilt den ad. Når du køber en Nerf gun online og på Den Blå Avis, så tjek at de virker. Det er rigtig træls at købe noget, der ikke virker. Det bedste råd jeg nogensinde har fået, det er at tage billeder af din Nerf gun, når du har splittet den ad, så du kan se, hvordan det er, du skal samle den igen. Det er godt, hvad du tænker, du kan huske det. Det kan man sjældent. Og hvis du kan, så har du bare et ekstra billede på din telefon. Når den sådan er splittet ad, så begynder vi at kigge på de forskellige dele. Og det handler om at finde ud af, hvor er det, vi vil fjerne de forskellige ting. Det gør man med noget forskellige knive eller sandpapir. Jeg plejer at fjerne store markeringer med kniv, og så bruger jeg sandpapir. Det er ikke noget specielt sandpapir, jeg bruger. Det er bare lige, hvad jeg kan finde. Når den så er blevet helt fin og ren, så skal den have et bad. Og det er for at få støv, og for at sørge for, at der ikke lige er et eller andet plastik noget af. Og det skal bare skrubbes ned med en god børst og noget brun sæbe. Ingen specielle ting her. Så skal vi til at male den, og der bruger vi noget malertape til at inddele den i de markeringer, der skal være. Jeg har fundet en god forhøjning her, jeg godt kan lide, så den prøver jeg at markere ud. Og så bruger jeg bare noget helt almindelig spraymaling. Når den så har fået en god omgang på de dele, som jeg synes, der skal have grøn, så begynder jeg at pille det her af. Og så kan jeg ligesom se, at jeg er kommet til at male forkert, eller hvordan er det egentlig, det her det ser ud. I den her omgang, der har jeg været meget heldig, og der er den kommet til at se rigtig, rigtig godt ud. Den grønne, den passer rigtig godt, og jeg har brugt en grøn highlight til lige at give den det her lidt fregnede udseende. Det kommer til at se rigtig, rigtig godt ud på den færdige model. Men først så skal vi lige have det her papir af. Og så kommer den egentlig til at se rigtig, rigtig godt ud. Og så er det lige her, man skal tjekke, sidder tingene nu sammen, som de skal. Har jeg kommet til at spraye noget spraymaling, i stedet jeg ikke skulle? I så fald, så er det nu, den skal til at af. Det er bedre at dække med for meget malertape, end det er at dække med for lidt, af min erfaring. Du kan altid male en gang mere. Det er sjældent rart at male en gang mindre. Her der kan man se, at jeg kommer til at male en lille fejl. Det kan vi rette op på senere. Jeg tager noget metal, spraymaling, og begynder at give mig et kast igen. Og der får den også bare på den helt gode måde. I kan se her, at jeg har dækket det, som før var blevet spraymalet, med malertape igen. De skal gerne lige have lidt tid til at tørre. Jeg plejer at give dem en dags tid. Det vil sige, med 2 farver, der tager det cirka 1 til 2 dage at lave det her. Det er så her, at det bliver rigtig, rigtig vigtigt. Når at man er færdig, så skal man lære en lille teknik, hvor man tager noget sort spraymaling og hurtigt fjerner det med en klud igen. Sprayer det på et stykke og hurtigt fjerner det med en klud igen. Det er det, der giver det her ikke funklende look på det hele. Og det er det, som egentlig gør, at det hele det falder sammen og bliver super, super fedt. Dernæst så bruger jeg et opgraderet fjeder, for ligesom at få den til at give lige lidt spark mere. Og så smører jeg de dele, der skal bevæge sig med lidt bivoks. Ikke noget specielt der, ikke noget stort hul om mig. Og så når det er færdigt, så har jeg egentlig en rigtig, rigtig god Nerf gun. Jeg håber, at det kan være en hjælp. Og hvis I er i tvivl, så spørg endelig.